og velkommen til denne video. Her er toget til Maribo Remise. Og her er jeg. Og i dag, der er vi på tur til Maribo. Derfor kører vi tog. Og grunden til, at toget har flag på, det er, at Maribo Veteranbane har jubilæum på 50 år. Og det skal jeg være med til at fejre. Jeg kan også se, at der er noget forskel på toget ved siden af, og så i forhold til det, jeg skal køre med. Så, men det skal nok blive hyggeligt. Nu kommer toget derude. Og hvis du stiller dig derhen, så får du fælde. Jeg er ved at tage film, mor. Ja, det var min mor, der lige kom op og styrer der. Men vi ses i Maribo, når vi når til den tid. Ja, så er vi i gang med på turen. Men DSB skulle lige bruge det spor, som vi holdt på. Derfor kører vi lidt frem og tilbage her. Næste. Men, vi håber, det går, som det skal. Og noget krem graffiti der. Men stemningen er i hvert fald god her i vognen. Og det er jo altid rart. Så det skal nok blive hyggeligt. Så må du gøre noget ved det. Det skal det. Så nu ser vi lige, hvornår der kommer en tog. Vi har lige forladt Ringsted station og på vej ned på Maribo nu. Så det bliver skidt. Så har vi godt billede af kørekanelen der. Selvom vi kan have enten køre baglæns, men det skal nok gå. Men vi prøver lige at tage en rundtur i toget her. Nå, der er du din dumdreng. Ja, det kommer på YouTube, det der. Ja. Men det er en god ven, Preben, det her. God til at tage togbilleder. Vi kan benen her. Dejligt hyggeligt. Det er forskellige farver sæder, men det er til at leve med. Ja, faktisk. Der er nogle andre jernbaner, om du kan for. Kommer vores togfører herinde. Næste år. Men ja, blå sodavand. Så kan man sige, at jeg matcher til smølfen. På min Minecraft. Men det går altså alligevel pænt stærkt. Det gør det. God natur der er. Og måske. Men jeg pauser den lige, og så ses vi til næste station. Det bliver nok ikke Maribo, men det finder vi ud af. Den blev ved med at komme igen og igen og igen. Ja, vi har holdt sig heller ikke væk. Vi skulle bede om noget. Ja. Vi har smidt sig heller ikke væk. Det driller stadigvæk. Okay, så må jeg tænke på det. Ja, det er fordi, jeg fik... Jeg kan bruge den. Jamen, kunne jeg få
Jette. Jo, han er det. Jo.